Kære kollegaer. Kære chefer. Alle venner. Den serviceslutning er kommet. Det unævnlige skal nu ske. Ikke flere nyhedsvagter. Ikke flere SNG'er. Ikke flere syngbilleder. Slut med color correction. Vi har alle som en haft den bedste tid i vores liv i jeres selskab. Men nu er det slut med at være bedst med det vigtigste. Her på stationen har vi haft de mest inspirerende, Hårdt arbejdende. Søde og smukke kollegaer. Vi er vel samlet set den smukkeste tv-station på planeten. Vi har slæbt. Meget har vi lært. Intet vil blive glemt. Hos os lever de stærkeste minder om tv-stationen i det midt- og vestjyske videre. For evigt. Vi kommer til at savne det hele. VO med attack. Nedklip til 22'eren. Backfocus Bunder. og bønder. Per Ørum Jørgensen. John G. Bent Hansen. Og Arne Lækker. Webvagter. Timerne som superbruger. At sætte bunder på i afviklingen. SNG og på besøg. Alle stunder vil vi for evigt bære i vores hjerter. Tak skal lyde til jer alle. Fantastiske mennesker. Og cheferne. Vi forlader MidtVest berigede og oplyste. Tak for det hele. Vi elsker jer. Vi elsker jer. Vi elsker jer. Vi elsker jer. I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment.